Der er noget 4'eren, men jeg har ikke den nye. Lol, det er den der bug igen. Det er kun medkits og tøj og sådan noget, der er spawned. Jeg kan ikke fucking loot. Hvorfor skal det ske det her? Det giver jo ikke mening. Jeg gerne kan ikke loot, hvis ikke du kan. Men hvorfor skal man have det bug i starten, når I får rigtig mange kills? Det er en lort, det var det. Ja, og så er der mange der lige, det vil sige mindre kills til mig. I det mindste var det. Og så den der musik der. Du, og så er der bare ingenting. Sker ingenting. Ja, det er 31 kills. Ej, det må ikke være højere end det er min maksimum rekord. Der skal jeg spawne pladsen med det. Der skal jeg have en æg og en bil. Og Kevlar. Sikkert ikke jeg får det her, det er jo fucking tyrin det her. Jeg vil også sende det. Man kan se, jeg har fået 4 followers. For en time siden. For en time siden, 4 timer siden. Yo, dude. Do you have a gun? Wanna share it? You take half of it and I take the other half, okay? You take the barrel, I will take the... You know, the handle. Pew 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 pew. Oh my god, are you fucking new? You're dodging all my bullets. Pew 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 pew. Det er latterligt det her. Fuck skal man gøre? Det er blandt så. Yes, let's go fight pew pew pew. You know, this is Star Wars. Pew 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 pew. Åh, der var en hjelm der. Åh, oh, der var en, der havde pistol. Hvorfor har jeg ikke? Okay, Fall har folk har fået våben nu, kan jeg se. Der mangler for kills. Det her, det skal nok blive sjovt. Nå, Sebastian, hvad gør man i sådan et tidspunkt? Du har hjernen. Jeg har aimen. Hvad gør jeg nu? Jeg kan ikke se, hvor du er. Du har en delay. Ej, men hvad fuck gør jeg? Helt seriøst. Hvis du kan samle noget, så er det en smule i skoven. Så smule ind og loop, når... Ind i skoven? Ind i skoven. Er du sikker? Sikker? Ja. Der ligger et par sko her. Et par sko her. Jeg tager lige et par sko. Der ligger et... Okay, jeg har fundet våben, drenge. Yes. Så nu vender vi. Der er skyderi hernede. Hvad sker der? AK. Ham der hernede har AK. Holy shit. Healer jeg lige? Ej, den bruger der skriver. Du healer. Nå, okay, Far Cry og stream det. Far Cry, altså jeg elsker Far Cry singleplayer. Når jeg er klar for singleplayer, så synes jeg ikke, der er sådan... Der skal være ligesom, hvad skal man sige, Battlefield og... Call of Duty, der skal være noget ranking system og noget ranking, så vil jeg gerne spille det. Er der en bil? Yes. Ah, men for helvede. For fuck's sake, man. Er du død? Nej, det var jeg fandt en lille bil, ikke? Og så er den fucking lukket. Hvor skal jeg hen? Nå, det er det mindste safe. Sikkert en herinde. Det er ham, der har sparket.
man. Thank you for the AK. Yeah. Of course, my friend. It's yours now. Live along. Thank you, man. Thank you. I wish you a life with, I don't know, 10 billion goats. I wish you 10 million camels and 3 billion, you know, sheep. Good luck. Skal tjekke kigge op, jeg må få en... Ja, det er godt. Det er godt. Hvad siger du? Det er godt, skudt. Hvad er dit lag på det der så? Altså, du står så gage op lige nu. Okay, jeg er lige hoppet over 3 gange hegn, 4 gange hegn, 5 gange hegn nu. Fortæl mig, når du siger det. User joined your channel. Hey, who? Oh, I'm here. Again. Good luck. Thank you for the skins, man. I love you. Oh. Come to Denmark. I will give you the goods. Okay. For it. Okay. Goodbye, my friend. Goodbye. Take care. I love you. Love you too, my friend. I love you three. Bye bye. User left your channel. Did he join us? Så jeg har taget hans skins. Nej, du tager hans skins. Nej, jeg tog hans skins, dude. Jeg har sgu da ikke en ægge. Jeg sidder og skinner nu hos min egen. Men jeg tog hans op. Ja, det var bare ikke noget kun før. Jeg hører forkert. Sådan døde, fordi vi ikke har våben. Faktisk fede bukser, de der. Jeg måske skal jeg købe dem. Ja, det er faktisk forbi med. Der er en medkat over i... Gider jeg gå efter en medkat? Ja, så... Så... Next time don't reload your pistol, my brother. Jeg troede, han var klar med den. Vidste du godt, at de kunne springe de der barrels? Nej. Jeg ved ikke, om du kunne huske, at vi spilte på et tidspunkt. Så prøvede jeg at smadre den, hvis jeg kom tæt på. Så prøvede jeg at smadre det der lort, men så endte det med, at jeg døde af det. Var I ikke døde? Det var lidt morsomt. Come on.
Yo, you gotta run. I'm gonna let you live. You got three seconds to run. 3, 2, 1. You're dead now. Bye bye. I told you, man, you should run. Good luck, bro. Good luck, GG. GG, man. I feel bad killing you guys. Whoa, I'm not too much ammo. Nina and my skin. Nu er der ikke skyde længere, Lille. Så ved du, hvorfor jeg spiller, for jeg har alt for mange skud. Det gør jeg altid, når vi spiller. Kom så i bilen nu, min retten. Fuck! 2 HP, dude! Jeg har 2 HP! Skal du bare ikke komme nu, baby? Hvad siger du? Test du at se, tæt for at dø. Ja, jeg havde 2 HP. Ja, det var fucking heldigt, at jeg havde overlevet. GG, bro. Good luck, man. Long, man. Sorry. Jeg prøver, hvor jeg har skudt sådan der beam, du ved, fordi det skal bare springe. Bare springe, stå fyldt. Andre skulle ikke have den. Så dør jeg. Oh my god.
Ja. Glemmer dig. Nu gør jeg det aldrig igen. Jeg skal aldrig være tæt på. Kommer jeg der. Det er derfor, jeg gik den her retning. Den lander herovre. Lige der, hvor jeg går. Kom så, smidt den ud lige ovenover den ud for mig. Jeg tror, den har smidt. Den har ikke smidt. Nej, er du ikke imponeret over, at jeg er ikke død endnu? Fuck, der kommer to pumper lige efter hinanden. Ja. Er det en bug? Okay. Hvad er Sebastian? Jeg er overrasket, at du er død nu. Det ligner ikke dig engang. Ja, det er en bug, du ved. Det er en bug. Vi ses ham her, Sebastian. Det var en charm, jeg skal hjælpe dig i en anden gang. Jeg tager et billede af dig, så viser det. Okay, det var det. Nej. Hvor svært kan det være at åbne user option og ændre dine settings der, altså helt seriøst, mand. Det er fordi, han ikke ved på engelsk, det er det der med render distance, vertical sync og det vidste jeg jo heller ikke i starten. Jeg skulle sove noget. Alt muligt ved det der user option. Der står alt muligt lightning og FO, window, the full window. Og det er jeg har forklaret med en gang, at han ikke husker det, så jeg skal give en screenshot, så han kan ændre det, for jeg ikke kan se det. Fuck. Så er det spillet. Så stiller jeg det igen. Oh, shit. Der var jeg lige ved at blive bumpet der. Er den igen? Jo, motherfucker! Lige da jeg skal til at skyde. Tager jeg en stick op. Får jeg ikke glas? Hvorfor glas? For helvede. Her er det for mange midkits. Fuck it. Let's go. Nå, lad os håbe, der er en sniper. Hvis der er en sniper. Hvis det er sådan, at jeg tager den, så bliver jeg sikkert skudt. Ja. Fuck! Gem dig bag bilen. Shit.
Du tog ikke lige så ud af dig. Nej, fuck den. Wow, that shot though. That fucking shot. That fucking shot. Check it on stream, dude. Fast. Check it. What the fuck? That was epic shot, man. That's because I zoomed in, it was too close, so I kind of aimed downstairs. And then when I aimed up, you got fucking hit there. Prøv at se, hvordan jeg flækkede her. Åh, nu ved jeg, hvorfor jeg ikke har plads. Jeg har alt for mange af de der fucking medkits. Jeg kan ikke have en skid på mig. Nu har jeg ødelagt min egen bil. Til at jeg har skiftet mine settings. Det vil sige, at jeg har skiftet side med G, og så til min sideplads igen. Du ved godt, Ctrl F, DF, så G, og så her ved siden. Lige før jeg blev ved med Ctrl F, tog det virkede ikke. Fuck, det ved jeg, så ved jeg jo rundt af det. Lige til at finde ud af, at jeg har glemt det, så jeg har skiftet det. Men det er hvad der sker, man skal bare spille en masse survival. Så når du spiller survival, det lader igen. Spiller du hele tiden sniper, så du øver dig med sniper der. Nå, jeg er over til min bil igen. Igen. Og bare komme ned efter en af de andre, så ved du bare. Jeg skal bare finde en eller anden. Jeg skal lige snipe den her. Hørt på. Men der bare rundt. Ja, jeg væltede, jeg reddede den, og så vendte den op på den forkerte side. Det var fucking bad luck. Fucking larmer, jeg kan køre. Nej, airdrop. Okay, nu kan jeg høre. Yes, den er her igen, dude. Nu skal jeg bare væk.
you low HP or what? I hit you only once. Yeah, I had 10 HP. Alright, man. Sorry, man. Good job, you killed that guy, man. Yeah, GG. GG, good luck, man. Tapped him. No, I tapped him. Do a bite. Oh, you're gonna beat out this smell or something, man. Oh, goof. Yes, jeg får en frisk bil. Jeg tror, jeg ramte ham 19 gange, og han led af det. Det var vist et brystkast, så det var lidt under i hans bedrebrunch. Der var også en fighter om den. Jeg har 33 skud med sniper. Hvis jeg skal ramme her, sigter vi her. Hvor var det? 100, 200. Sikkert der. Jeg kan ikke se så langt åbenbart. Der. Oh, shit. Stop. Når man sigter og zoomer ikke og reloader, så bliver man bare ved med at sigte. Fucking træls. Ja, det ved jeg godt. Det glemmer jeg engang. Jeg skal til Cranberry. Der findes 7 personer, der er på taget. Der var bare skuddet tilfældigt. Jeg har alt for mange skud. 7 spillere og 30 skud. Det er 2-3 skud per mand. Der er en grund til at have 30 skud. Ej, det der, det kunne du selv se, hvad fuck der skete. Hvad laver den? What the fuck? Det var latterlig, den. Den ville det bare flyve. Ja, ja, det har jeg også prøvet. Jamen, hvorfor? Kan du se det? Fuck, jeg har ikke set det endnu, men Fuck, men den ville det bare sådan out of nowhere, lige pludselig ser jeg, hvad fanden laver den? Prøv at forklare mig, hvad fuck der skete der, det giver ikke mening. Døde du? Jeg var, nej, jeg er ikke døde, det var bare, jeg mistede min friske bil, jeg tænkte, hvad laver den? Ej, det var ikke så slemt det der. Kunne du se, hvad den lavede? Du kørte jo ind i en kantsten. Kørte i en kantsten? Hvor fuck er det en kantsten? Fuck er det, du ved? Oh my god, man. Jeg troede, den begyndte at flyve, det er noget helt andet. Nå, nej, det er ikke det. Nå, altså bare de der hvide fucking... Oh my god. Det var latterligt det der. What the fuck, man. Det er jo som, jeg kørte ind, op ad sådan en rampe, og så vælte jeg og lavede det der piste. Ja, du kørte skævt ind i en kantsten, og så ja, rækkede lidt voldsomt på det. Det er sgu da quite stupid. Nå, jeg skal nå på over ved office buildingerne, hvor folk lige sidder og camper på tagene. Det giver jeg altså. Ja, de ved, hvor du er. Du ved ikke, hvor de er. Men jeg skal jo lige se, jeg skal nordpå. Jeg skal bare være oven på de hus der. Ah, de er opstået. Nå, højhus. Jeg tager derhen, du. Så håber jeg, det bliver min safe point.
Når du bare løber rundt og skyder som en galning, så ved alle, hvor du er til gengæld. Så ved jamen, jeg vil gerne have, at de kommer imod mig. Så kan jeg altid gå op på husene og så skyde dem derfra. Ja, ja, men når du løber rundt nede på jorden, ikke? Altså, det... Det er rigtigt nok, men jeg kiggede hele tiden op i toppen og op på det høje hus. Det var det eneste, der var frygtet. Så er det ikke så det... Nej. Jeg vil så gerne have folk lidt kæmpe og betale, så jeg er ude af mig også. Og hvis de sidder og kæmpe op på tagene, så vil de jo bare vide, hvor du var, så de skyder dig. Det betyder bare, granat. At alle putter fokus mod dig, i stedet for mod hinanden. Nå, men jeg har en god spot nu. Nu må jeg godt kæmpe den her runde. Når jeg har 30 skud og sniper. Det gør dig. Hvad jeg vil gøre. Hvad jeg vil gøre. Ej, jeg skal lige lukke døren, hvis der kommer en, når jeg kører det. For jeg hører musik og snakker med den, sådan der. Så det er typisk, du hører den døren åben. Nej, jeg spiller uden så jeg spiller noget lyd. Nå, ja, okay. Du er så bare delay, så det vil ikke hjælpe en skid. Det kan være, at han sidder lige camper og lige prøver lige at premette og sådan noget. Jeg ved aldrig. Så typisk så hører jeg en der. Og du har muted. Glem det ikke noget. Jeg har nok gået og spildt din skud for at fortælle alle andre, hvor du er henne. Sebastian. Ja. Åh, jeg skulle lige være sikker på, at det ikke min internet var gået, for han løb bare lige ud, sådan non-stop. Så det skulle lige tro, at min internet gik. Ja, ja, det så meget sikkert. Okay, for jeg troede, at min internet gik, så troede jeg, det var bare bare. Goddag, goddag, drenge. Goddag, Sebastian. Hvorfor kunne du ikke ramme ham? Goddag, Mansur. Hvorfor ikke? Jeg ramte ham sgu da. Jeg ramte hans skygge. Du ramte ham, Mansur. Kæft, det var dårligt skudt. Jamen, jeg skød der foran ham. Han burde være død. Jeg troede, at mit indtag gik der, for jeg synes, det var underligt. Han blev ikke ramt af det. Du skyder. Åh, shit. Jeg blev bumpet. Så havde jeg snakket om, hvorfor er du skulle bruge alle de skud til, ikke? Altså, når der ikke var særlig mange tilbage, at kommer nok. Nå, jeg kan høre, at han har fittet dig. Nej, vi spiller... hvad hedder det? Jeg streamer lige nu. Fik det bare, Shakbjerg. Prøv lige at gå ind på min stream. Og så prøv at se, om kvaliteten er blevet bedre end siden sidst, og lyden og alt det der. Nå, Sebastian, jeg må ikke være deroppe længere. Hvor du ringe? Jeg skal nå på. Nå, Sebastian, hvad laver du? Åh, ikke det. Jeg bare kigger på ham, jeg spiller, og så... Nå, skal vi ikke være med? Åh, der er sgu airdrop her, det er sgu derfor. Jeg har mere feeder som den første, ikke? Altså, som man plejer. Brrr. Det der nyeste, jeg var lige ved at pisse i bukserne. Det vil jeg kan godt lide, den nye opdatering der, så... Ekoen er på det samme niveau som Colton, næsten. Der fik jeg ham. Der er en oppe på taget derop. Kvaliteten er ikke bedre ham i. Hvad med lag og buffering og alt det der? Lag er ikke. Jeg fik ham også. GG. Hvordan kan du... Shit, godt ramt. Hvad laver han? Jeg skal lave en 360, og så skudt ham.
helt den der rundt her. Nå, og en igen, eller hvad? GG, dude. Lol. Han er færdig. Det er derfor, der skal være rankingsystem i det her. Så du var retarderet, eller han ved, han kunne høre, at jeg skød en sniper derovre af lige før. Ja. Dræbte en, og så står han bare og kigger den modsatte retten. Så what the fuck? Og jeg løb lige faktisk lige foran ham. Så døde jeg sgu. Nå. Skal du tage en med ham i? Ja. Jeg skal være med. Okay, okay. Vi tager en regular.